Og her vil jeg prøve at forklare, hvordan Doppler-effekten og hvad det betyder for frekvensen, det kan udledes. Så det vi har her, det er, at vi har punktet P, som vi skal tænke på som en lydkilde, der udsender en lyd med en bestemt frekvens. Som tiden går, som vi kan ændre på heroppe, så går der en vis del af en periode. Så store T står altså for en periode. Så lige nu er der gået 0,2 gange en periode. Og vi kan så se, at punktet P, det har flyttet sig en strækning, som vi kalder for S. Hvor langt det har flyttet sig, det er den hastighed, den er på, gange den tid, den har flyttet sig i. Så kan vi altså bestemme den afstand her. Hvis nu hastigheden havde været større for det her objekt, så ville vi kunne se på figuren her, at den havde flyttet sig en større strækning. Lydens hastighed heroppe, den indikerer, hvor langt er den her bølgefront kommet i løbet af den tid, der er gået, siden vi startede. Så hvis lydens hastighed nu havde været større, så ville den her cirkel have haft en større radius på nuværende tidspunkt. Vi lader tiden gå, så vi nu rykker lidt længere frem i tiden. På et eller andet tidspunkt, så når vi jo frem, det kan godt være, at den her cirkel bliver lidt for stor. Gør lige sådan her. På et eller andet tidspunkt, så når vi jo frem til det tidspunkt, hvor der lige præcis er gået en hel periode. Og så vil der fra det her punkt igen blive udsendt en bølge, en ringbølge i det her tilfælde. Så nu skal vi forestille os, at nu er der gået en periode, og den oprindelige bølgefront, den er nået herud til, og nu bliver der lavet en ny bølgefront herfra. Lad os prøve at kigge på, hvorfor nogle størrelser vi kender. Ja, den oprindelige bølgelængde, den var jo derfra, hvor lydkilden var til at starte med, og så ud til cirklens periferi her. Hvis vi nu havde stået stille, altså vi ikke havde haft nogen fart på, så vil den strækning, vores lydkilde har flyttet sig, jo være 0, og den bølgelængde, der er til den ene side, og den bølgelængde, der er til den anden side, vil have været det samme. Det er ikke så spændende en situation at kigge på. Så vi leger for eksempel, at vi har bevæget os med halvdelen af lydens hastighed. Så ser det sådan her ud. Lad os prøve at kigge på, om vi kan stille nogle udtryk op for de forskellige størrelser her. Bølgelængden herover, ja, den må jo være den bølgelængde, vi vil have fået herfra og hele vejen herud, som vi kalder lambda 0, minus den strækning, som vores lydkilde har flyttet sig. Herover, der ved vi til gengæld, at lydens hastighed jo altid er bølgelængden gange frekvensen. Så den frekvens, vi har her, er altså den frekvens, som lydkilden vil udsende, hvis den står stille. Og hvis vi ganger den med den her bølgelængde, så vil det være lydens hastighed. Vi kan med andre ord få bølgelængde 0 til at stå alene i den her formel, ved at dividere med frekvensen på begge sider af det udtryk, der står her. Så nu har vi et nyt udtryk for bølgelængde 0. Den kan vi om lidt sætte ind her. Nu bruger vi den her. Hvor langt har lydkilden flyttet sig på en periode? Ja, det afhænger af, hvorfor en fart den er på, og så periodens længde. Men ganger vi de to tal sammen, så får vi stykket S. Vi husker så, at en periode er det samme som 1 delt med frekvensen, så vi kan altså erstatte perioden med 1 delt med frekvensen. Nu har vi ingredienserne til en ny formel, vi kan opstille. Vi kan nu opstille et nyt udtryk for lambda 1, altså bølgelængde 1. Bølgelængde 1, skrevet med blå skrift hernede, er lig med den oprindelige bølgelængde minus den strækning, den har flyttet sig. Den røde bølgelængde 0 var jo v, lydens hastighed divideret med frekvensen, så det har vi skrevet her. Minus hastigheden, som den flytter sig med, gange med 1 del med frekvensen. Det er det, der står her. Lydens hastighed, den kunne også beskrives som den bølgelængde, vi har herhenne, gange den frekvens, vi vil opleve lyden havde, hvis vi stod her. For lydens hastighed afhænger ikke af, hvor hurtigt lydkilden flytter sig, men for eksempel af temperatur og tryk. Så vi kan igen få bølgelængde 1 til at stå alene ved at dividere med frekvens 1 på begge sider. Og nu har vi et andet udtryk for bølgelængde 1, som vi kan sætte ind her. Så erstatter vi bølgelængde 1 med det her på venstre side af lighedstegnet, så står det her. Det andet lader vi stå, som det stod i forvejen, bortset fra, at lydkildens hastighed nu er ganget op i tælleren, så den står heroppe. Så kan vi se, at vi har fælles nævner her,
Så vi kan altså skrive det om til det her udtryk, blot ved at trække lydens hastighed fra lydkildens hastighed. Det skulle være sagt omvendt. Nu var det frekvensen, vi gerne ville finde. Så hvis vi vender den her brøk om på venstre side, altså vender brøken om, ja, så må vi også gerne vende brøken om på den anden side. Og vi kommer så frem til det udtryk, der står her. Nu kan vi få frekvens 1 til at stå alene, ved at gange med lydens hastighed på begge sider af lighedstegnet. Det er gjort her, så den der stod her, bliver altså ganget op i den der tæller. Og vi har valgt at skrive F hernede foran brøken. På den måde kan vi altså finde ud af, hvad for en frekvens man vil opfatte af lyden, hvis man var placeret her foran lydkilden.